cremming. Fredagsslik, er det noget, du bruger? Nu er mine børn blevet så gamle, så vi spiser ikke fredagsslik længere, men jeg skal faktisk være sammen med dem i aften. Og jeg tror, vi i stedet for måske drikker et glas rødvin mindre, og så bruger de penge i stedet for til at donere til UNICEF. Og hvorfor støtter DSB UNICEF? Jamen, jeg synes ikke, at der er et formål, der er bedre, når man kigger på de børn, der er allermest udsatte de aller værste steder rundt om i verden. DSB er et selskab ejet af alle danskere. Vi har, vores kunder er bredt repræsenteret blandt alle danskere. Der er bare ikke et bedre formål at støtte, end det UNICEF de står for.